du den rigtige Potter? Nej, det er jeg ikke. User disconnected from your channel. Folkens, og velkommen til første episode af 1.7.10 Let's Play'en. Yay, der er kommet mods til 1.7.10. Jeg har min cola med. Jeg har min telefon ved siden af mig, som er sat på lydløs. Nu er den i hvert fald sat på lydløs. Altså, vi brænder sådan her, så nu kan jeg ikke høre den. Pisse fedt. Jeg har fundet mig en vej, jeg godt kan lide. Og der er to kameraer, som en... Eller ikke to kameraer, to... hvad hedder sådan noget? Minimaps. Minimaps for helvede. Der er to minimaps. Og det er en fejl. Det er ikke med vilje, det er fordi, jeg kom til at installere to minimaps med den her modpack. Modpacken er... Hvad var den hed? Den hed... Hermitcraft Modsauce. Den er lavet af en gruppe, der hedder... T.O. Lone Wolf. Og der er nogle basic quests. For eksempel, som er noget RPG Advanced mod. Der er noget Might and Blade Battle Gear 2. Der er noget Blood Magic, og der er noget Advanced Genetics. Det er de fire mods, eller fem. Jeg ved ikke, hvorfor den er låst op. Der er fire. Den anden er låst. Der er fire forskellige quests, jeg kan lave, og det er simpelthen for at lære mig fire nye mods. Det er så heldigt, at det er fire nye mods, jeg ikke kender noget til. Så det er mega, mega lækkert. Så har jeg kigget på nogle videoer med noget Electric Age, som også er et mod derpå. Der er faktisk rigtig, rigtig mange mods, som er i 1.7.10 nu. For eksempel er Mariculture. Det er selvfølgelig Minecraft, det her. Wow, hold det for... Oh, nå, er det... Oh my god, der er fisk med i Minecraft. Potter for helvede. Nå. Der er fisk med. Der er noget Blood Magic her, som I nok har opdaget, fordi der er en quest på den. Der er... jeg skal have sat mit ur i gang, det er derfor, jeg har lagt min telefon til siden af mig. Sådan der. Godt så. Og der... det zoomer det der, der scroller det der. Der er sgu noget Blood Magic, der er noget Blood Magic, der er noget Archimedes Ships. Der er noget mere... Der er noget Better Chest, som skulle vist være et andet med, at du ikke behøver at bygge syge systemer til at opgradere sådan noget. Der er noget Bibliocraft. Der er noget Bibliocraft igen. Det er blevet opdateret, kan jeg se. Der er noget Sword Pistols. Der er noget Biomes Plenty. Der er... Botania. Der er... Botania. Der er noget Buildcraft. Det er noget nyt Buildcraft. Der er kommet nogle nye ting, for eksempel... den der, Integration Table, noget nyt. Der er kommet Architect Table, den er kommet tilbage igen. Der er sjovt nok kommet en Creative Engine også. Der er en hel masse nye ting, jeg skal lege med Buildcraft. Kommer noget nyt noget løbende 1.7. Ups, det var lidt for hurtigt på dig. Der er noget Electrogate, så det er nok det, jeg skal til at lege med allerførst. Og så er der E3, der er Commoners Blocks. I love it. Der er Electrical Aid, som er det, jeg skal lege nok mest med, som er Carbonus Block. Der er noget Ender IO. Det er fucking lækkert mod. Lækkert, lækkert, lækkert. Så er der Ender Tech, som er... Ja, Ender Tech er Health Pads. Det må sgu være noget healing, det der. Ja, det ser sådan ud i hvert fald. Det er noget dyr noget. Exchange, som gør et eller andet. Use while sneaking to choose source. Jeg ved ikke, hvad det gør, men jeg finder ud af det. Det er også nogle ret dyre recipes, så det er nok ikke noget, jeg lige piller ved til at starte med, vil jeg lige våge at påstå. Der er selvfølgelig Ender Stories på. I love it. Det gør alting meget nemmere. Der er noget Extra Utilities på. Det er for næsten et mod, man skal have på snart. Extra Utilities. Der er... Det er også Extra Utilities. Hvad har vi ellers? Vi har helvedes masse ting her med kugler. Impossible Object. Det lyder slet ikke til at være... Nå, der er noget forsøg på i hvert fald. Det er også et mod, der bare er et must nogle gange. Bier. Masser af bier. Masser af sommerfugle. Masser af facades. Eller ikke facades, hvad hedder de? Covers. Panels. All that scheisse. Oh my god, her kan jeg så også se, at jeg har to minimaps på. Det kan jeg så ikke bruge, da jeg har webcam på også. Snapchat. Potter. For hurtigt her. Der er noget mekanisme på. Et af mine yndlingsmods. Der er noget Mindfactor Reload, det skal vi også lege med. Og der er, en bazooka. Sweet. Der er sgu noget natur. Der er noget Netherwars. Der er noget Open Blocks. Også et mod, som er highly undervalued. Project Red. Der er Open Blocks. Project Red. Project Red er vist også blevet opdateret, hvis jeg ikke tager meget fejl. Der skulle vist være noget maskineværk. Men jeg er ikke helt sikker. Det ser heller ikke sådan ud, at jeg kan se dem. Der er Quarry Plus, som er et opgraderet Quarry. We like this shit. Der er Random Blocks, eller Random Things, som er Random Things. Giver meget god mening. Der er... Det var Steve's Card, der.
Der er Tinkers Construct. Det skal vi nok også starte lidt med. Det gør jeg næsten altid. TA4. Der er noget... Nå, det er Tinkers Construct, der giver jo de her wooden armor. Flux Capacitators. Der er noget Satchel nu fra Thumb Expansion. Der er en ny engine, som genererer... generates, extracts flux from various objects. Okay. Nå, der kommer en masse nye ting. Også i Tinkers Construct, kan jeg se her. Single... og den har en recipe nu. Den kan vi selv lege rigtig meget med, tror jeg. Hvad har vi ellers? Så har vi The Twilight Forest. Det skal vi hurtigt til. Vi har noget Advanced Genetics. Det skal også lege med. Det er selvfølgelig det monster. Så er der AE2 på. Applied Energetics 2. Og det vil sige, at jeg skal ud og lede efter Midrights. Men den første episode går nok på, at jeg sidder og forklarer, hvorfor nogle monster på. Og at vi lige starter med at mine eller vise lidt rundt, hvor jeg har bygget henne. Der er noget bladet, der er noget chisel, og mange andre, altså der er rigtig, rigtig mange mods, som ikke er illustreret her også. Der er noget factorization, der er noget flans mod her, så er en masse våben også, som vi nok også lege med. Så er der Pam's Harvestcraft på, der er, oh my god, man glemmer meget lort. Secret Rooms mod på, Simul Jetpack, som er jetpacks bare til RF. Jeg skulle ikke så meget fejl ved Spillcraft. Enten i den her update, eller en af de næste updates, bliver, går fra MJ til RF, så der er faktisk ikke så meget længere, der kører på MJ. Meget sjovt. Statuette. Statues. Der er Victory på. Der er en masse Magic. Der er Ars Magica 2 på os. Ved jeg. Så det er sådan lidt det. Det er mega, mega nice. Jeg har fundet mig et lille hus, som jeg nok kan se her. Jeg har ikke bygget det selv, jeg har fundet det. Og inde i, var der en kiste. Der var også et bord her, som jeg så har fjernet. Og der var noget kogt fisk og sådan noget. Og så er der ellers bare at fjerne blomster og alt det lort herovre i. Og hvis vi kigger lidt længere ned, som I kan se, så er jeg udforsket lidt. Og det er faktisk næsten en ø, det her. Jeg elsker at bygge øer, men det er meget, meget længe siden, jeg har fundet en ø sidst. Så det her, det kan blive nok kortet af på et eller andet tidspunkt. Og det her bliver lavet til en flod. Og den flod kommer til at være kørende igennem her. Så kommer jeg til at lave broer og sådan noget. Jeg elsker at sådan, lave øer. Fordi så kan man sådan, det her det er den her del af øen, det her det er den her del af øen. Og øen er i to levels. Jeg vil godt, jeg har fløjet herud, som jeg nok kan se, så har jeg fløjet sådan direkte forbi nogle ting her. Der er en vulkan herude, der er et tårn her, der er et tårn her, som I kan se. Så er der et eller andet, hvor der ligner, der står JP eller et eller andet. Det er meget sjovt. Det er simpelthen det her, jeg har udforsket. Og lad os da komme i gang. Jeg skal have kottet mig nogle træer. Jeg har allerede begyndt lidt på det. Jeg har begyndt at kotte lidt af det her også. Og der er nogle forskellige ting. Der er selvfølgelig også Roguelike Dungeons, der er Chocolate Quest med og sådan noget, som I ikke kan se i... Hvad hedder det? I... hvad hedder sådan noget? Ja, som I ikke kan se i NEI, men som er på. Mega, mega, mega lækkert. Der er også Armor Status HD, som I kan se nede i venstre hjørne lige nu. Og så har jeg sådan 2x3 nye felter nede i bunden, som jeg ikke ved, hvad gør. Men det finder jeg nok ud af på et andet tidspunkt. Men jeg tror, at vi starter med noget Electric Age, og måske derfra hopper over i noget Mechanism. Hopper sådan lidt videre frem til et andet mod og sådan noget. Og så begynder måske på nogle quests, når har noget infrastruktur sat op og sådan noget. Men som I kan se, så er øen i to levels, den er sådan forhøjet herop. Og så er der sådan et lag dernede, og der er et lag hernede. Så den er faktisk næsten kun i to levels. Det er mega, mega lækkert. Og nu begynder snart at blive mørkt. Jeg har tømt lidt... lidt for blomsterne hopper og sådan noget, og det er selvfølgelig det, vi skal. Så vi skal selvfølgelig lave noget, og så er der lidt, lidt statuer og sådan noget. Der er lidt miner og ruiner. Der var et hus derop, som jeg ved, der er zombier inde i. Og som I kan se et andet sted, så er jeg død en gang før. Jeg kan ikke se, hvor man kan se lige nu, men... Og det er meget nice, at Whaler, eller What Am I Looking At, fortæller mig, hvad jeg skal bruge normalt. Correct Tool Axe. Som kan se op toppen. Jeg synes, det minimap, der er til, altså under mit webcam, tager jeg fra, tror jeg, fordi det andet, det ser så meget bedre ud på min skærm. Nå, hvis nu lige, vi tager de her træer først, så kigger jeg på timeren. Den siger 2 minutter tilbage af den her 10 minutter lange video. 10 minutter lange video, det vil sige, at, ej, vi tager dem sgu, så kan man sgu lige sådan en lille snack, man lige kan tage, man lige kan se. Men jeg tror sgu, jeg sætter dem op til et kvarter, fordi så tror jeg er meget, meget bedre.
Hvis jeg lige kunne få lov til at lave fingeraftryk på min telefon. Det er mega nok, det her. Og så siger 15 søndag. Så den er 10 minutter lang i den her video nu, så jeg sætter den op til 15 i stedet for. Det er meget nemmere. Det er så sker lidt mere. Nu har jeg jo kun lige fortalt, hvad mods der er i og fjernet græs i den her episode. Men biomen hedder Savanna Plateau. Og jeg ved, at biomen dernede hedder Savanna. Så Savanna er åbenbart den, der hedder dobbelt. Jeg skal i gang med noget Botania. Jeg skal have et område på øen, der kun har noget med planter at gøre. Så det vil sige forest. Det skal være et ret stort område faktisk. Forestry, så skal nok have et magiområde, tror jeg, med noget. What is this? Gravestone. Oh. Terrence received a death sentence. He had lived 11 days, sorry. Nå. No. Oh. Det ser sgu meget ruinagtigt ud, det her. Det er sgu bare lækkert. Lækkert. Nå. No. Så kan I se, så er der kommet en mini... altså, det kan I selvfølgelig ikke se, fordi der ligger mit webcam. GG, no mind, glem det. Glem, hvad jeg sagde. På det map, jeg har under mit webcam, kan man se, hvor mobsen er og sådan noget. Det synes jeg også er lidt nederen. Så. Blade, be gone! Okay, tæt på. Det gør så, at jeg kan se, at der ikke er nogen i nærheden af mig. Det er meget lækkert. Lige nu, i hvert fald. Så. Blade, be gone! Vi kan godt have det der græs væk. Sådan der. Nå, lad os komme videre. Vi skal have minet noget, så vi kan gå i gang med at bygge noget electric gate. Vi skal opgradere det her hus. Jeg tænker, at vi bygger ud fra det her hus hele tiden. Det er der, det så bliver entréen til sidst. Det kunne være lækkert. Og skal vi se, om jeg kan finde indgangen igen. Den er her. Lad mig nu komme ind. Sådan der. Nå, allerførst. I alle let's plays skal man jo starte med at lave det berygtede crafting table. Alle blomster skal herover i. Der er jo tre også. Det er ikke det, jeg skulle. Sådan der. Åh, oh, der røg bogen i os. Sådan der. Der er noget ris. Noget seeds. Noget wildflower. Sådan der. Der er en masse botanier. Der er noget cotton seeds. Der er noget barley seeds. Så det er jo lækkert. Og med den her skal vi få lavet sådan en her. Bark. What the fuck? Okay, det var ikke det, jeg skulle gøre sådan der. Og så lige vi tager halvdelen af dem der. Det laver vi 9 af dem her. Det kan være, at vi får gang i noget Tinkers Construct allerede nu, så det var meget lækkert. Hov, wow. Okay, giver det 4 nu. Holy fuck. Okay, det vidste jeg ikke. Nederen. Stencil table. Part builder. Kiste. Oh. Pattern chest. Bum. Og skal jeg bruge 4 af dem her igen. Hops. Tool station. Ah, oh, der er jo ikke plads til alle de her. Nu blev kisten af. Vi kan ikke lade kisten. Lå til den anden side nu. Sweet. Okay, den har fået sig der. Tool station. Der. Stencil table. Der. Part builder. Der. Kisten. Der. Den ser virkelig, virkelig fucked ud. Nå, men det er lige meget. What? Wait, what? Okay. Nå, den der deroppe i. Og så kan man vælge på den her måde, eller hvad? Nice, men ikke behøver. Det er så godt lavet, det her. Sweet. Nå, jeg skal have skovlen. Jeg skulle have toolrunnen, så det er meget fint. Jeg skal have binding. Jeg skal have pickaxe-hovedet. Jeg skal have axe-hovedet. Og det der, det var... Shit, der skal jeg bruge hammer. Jeg kan lave senere det her, alt det her. Nå. Og... Skal jeg bruge... Vi skal lige lave en... Ups, det kan jeg ikke, nej. Sådan der. En træpickaxe. Yay. Da, time to mine. Da. Så er det der grave ud af her. Sådan der.
Og så ellers bare, fordi vi skal også spille på, at vi ikke skal jo faktisk den her vej, tror jeg. Så. Og nu ender vi faktisk lidt på det der 15 minutters mark, så vi har fået, vi har faktisk fået lavet en del i den her episode. Vi har fået bygget alle de her Tinkers Construct Tables, og vi går i gang med at mine næsten. Så se med næste gang, hvor jeg kommer ned og miner. Så,